Hvis ikke du har set den første video, så har vi købt et hus, vi ikke har fået lov at komme ind og kigge ind i. Så vi ved reelt ikke, hvad der gemmer sig indenfor, og sælger har ikke ville åbne døren for os. Og vi skal overtage det med det, som sælger ikke har lyst til at tage. Så vi er spændte på, hvor meget han efterlader. Nu skulle der kun være få uger, til vi modtager nøglerne til huset. Og jeg vil faktisk gerne have lov at fortælle jer, hvorfor vi har valgt at købe netop det her hus. Vi har egentlig kigget rigtig længe efter at finde vores drømmehus. Til at starte med kiggede vi meget landbrug, men der er utrolig langt til at komme i skole for børnene osv., så det ville tage rigtig meget af vores tid hver dag. Og derfor fandt vi ud af, at vi skulle have en parcelhusgrund, som er det, vi har købt nu. Vi havde nogle krav fra start af, og noget af det var, at vi skulle have en stor grund, gerne over 1000 kvadratmeter. Placeringen måtte gerne være, så det passede godt i forhold til vores arbejde hver især. Og så måtte det godt være rigtig nemt at få børnene i skole og komme ud og handle osv. Og vi var faktisk ude og kigge på et hus først. Og da vi kørte forbi det, var vi enige om, at det var nok ikke lige det. Men bag ved det hus, der lå der en totalt tilgroet grund, hvor vi snakkede om, at det ville være det perfekte. En uge efter kommer det til salg, og vi skynder os at lave en aftale med mægler og få lov at komme ud og se det. Selvom vi var hurtige til at lave en aftale med mægler, så var vi altså ikke de eneste. Vi endte faktisk ude i en budrunde og var 3, der bød, men vi var så heldige at være dem, der vandt budrunden. Så er der kun tilbage at vente på, at vi får nøglerne. Du kan jo komme med et gæt på, hvad tror du, der gemmer sig inde i huset? Det er svært at vide. Udenfor der stod der en gammel vaskemaskine, en græsslåmaskine og en tom gasflaske. Og så er haven groet helt til. Kom med dit bud. Skriv det ned i kommentarfeltet. Vi ses.